Facebook, end også det der, der hvornår ansøger man hinanden der. Så lad os lige prøve at lægge sig alle sammen, selvom det er fuldstændig umuligt, og vi alle sammen godt ved, at der er ingen af, hvem man deler. Men lad mig høre, hvis du er, har du nogen som oplevet, at en dag går ned af? Det er meget godt, Agnes. Bare bliv ved. Gør det ondt i knæene? Ja. Så bare stille og roligt. Så skru lidt ned for styrken.